just wanna rewind. I haven't seen you in a long time. You got me feeling so lonely. Så blev jeg færdig med morgenmad, bad, og nu er det hele klaret. Vi har det flotte tøj her, for der skal snart filmes en YouTube-video her bag mig. Og efter det, så er det op at træne, og derefter videre på arbejde. Det er mere for det bedste ud af det nye år. Så ja, der skal lige om lidt optages en video her til min YouTube-kanal William Invest, som er min investeringskanal. Så ja, lad os bare få gjort det med det samme. Så blev jeg færdig med at filme de 2 videoer, jeg havde planlagt til min YouTube-kanal William Invest, som du måske også kender. Ellers kan du tjekke det ud. Jeg kan lige linke til den i beskrivelsen. Ellers ja, blev jeg færdig med videoen, som du kan se her. Flot fyr. Og så er det ellers bare op senere, lige at få en træning igennem, hvilket selvfølgelig også gøres. Det kan godt være, at man fokuserer meget på penge, men igen, det vigtigste det er, at man har en sund og rask krop. Og selvfølgelig også få opnået sine andre mål i forhold til sine investeringsmål. Så ja, nu skal de have pakket sammen, få noget andet tøj på, og sætte op og få en træning klaret. Watching me. Så blev træningen overstået og klaret, og lige om her, om et kvarters tid, så er det tid til arbejde her fra 15 til 23. Men jeg vil lige snakke omkring 2025 og også omkring 2026. Fordi i 2025, der opnåede jeg de mål, jeg havde sat mig for, både økonomisk, fysisk og også sportsligt. Og grunden til at sige sportsligt, det er fordi jeg dyrker en sport på eliteplan. Men jeg nåede alle de mål, jeg satte mig for. Og det var ikke fordi mine mål var mega realistiske. Jeg vil gerne have rundet den første million, hvilket jeg gjorde. Jeg vil gerne have taget omkring 11 kilo på. Jeg tog faktisk 11,5 kilo på. Og så vil jeg gerne være Danmarks bedste inden for min sportsgren, hvilket jeg også klarede. Men denne video, det skal ikke være se mig. Grunden til at snakke om 2025 og 2026, det er fordi jeg også har store mål for 2026. Fordi man når som mål, og når man når sin mål, så skal man ikke bare stoppe. Man må hele tiden sætte nye mål, så man er nødt at gå efter. Og her i 2026, der vil jeg gerne dokumentere mere af mit liv. Jeg har i 2025 vist min investeringsrejse, hvad jeg investerer i hver måned, hvordan min portefølje er klaret sig, inde på min anden kanal, William Invest. Her på min nye kanal vil jeg gerne snakke om mit liv, vise mine træninger, vise min udvikling på den måde, og vise min hverdag. Man er et menneske, så man vil også komme til at begå fejl, og der vil selvfølgelig være ting, man kigger tilbage på, og med over tid og tænke, hvorfor gjorde du det, hvorfor sagde du det, og så videre. Men igen, det her, det handler ikke om at være perfekt, det handler om hele tiden at udvikle sig, og dag efter dag gå benhårdt efter sine mål. Og det har jeg tænkt mig at gøre her i 2026. Hvad min mål er, det kommer en video om meget snart, både min fysiske, min sportslige mål, og selvfølgelig også min økonomiske mål. Men igen, den her kanal er mere for at vise, hvad der er muligt, og også vise over for mig selv, hvor meget man kan rykke sig, hvis man bare dedikerer sig hver eneste dag. Så jeg håber selvfølgelig, at I vil følge med, og subscribe på kanalen,
og bare igen måske blive motiveret og inspireret selv. Den her kanal, den er kun for at vise min dagligdag, hvad jeg gør i løbet af dagen, og ja, se om jeg når de mål, jeg sætter mig for. Lad os se, hvordan 2026 går. Nu er det ind på arbejde fra 15 til 23. Efter så er det hjem, og vi slapper lidt af. Let's go.